Når man arbejder med tekstil, så har man ofte en masse stofrester tilbage, som man ikke ved, hvad man skal bruge til. Men nu vil jeg vise, hvordan man kan lave en rigtig sej hårelastik ud af sine stofrester. Det første, du skal gøre, det er at klippe din stofrest ud, så det har cirka den her form som en rektangel. Så lægger du dem ret mod ret, folder den på midten, og så syr du hele vejen hen. Så har man så et rør, og det næste, man gør, det er at vende om på retsiden. Sådan her. Så skal enderne så syes sammen. Så er hårelastikken næsten færdig. Det eneste, der mangler, det er at få elastikken igennem det her lille hul. Så binder du en knude, alt afhængig af, hvor stor du vil have elastikken. Og så er hårelastikken færdig. Og det er jo super fedt, når man bruger de her stofrester, at man kan få det til at matche med sit tøj. Ultra. Når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.